Hej, mit navn er Jens. Jeg er indehaver af OptiSafe. Det startede for 16 år siden med, at jeg kørte rundt, servicerede og reparerede Ambus førstehjælpsdukker. Samarbejdet med vores kunder, det drejer sig om at rådgive og identificere behovet, så de får de rigtige produkter til undervisning og simulationstræning i førstehjælp, brand og redning, sygepleje osv. Vi er et marked med en konstant udvikling inden for simulationstræning. Både for os og for vores kunder er det derfor centralt, at vi er opsøgende og har en viden om de nyeste tendenser og produkter. I dag har vi derfor en bred vifte af professionelle og innovative leverandører, der gør, at vi hos OptiSafe kan levere alt fra anatomiske modeller til mere avancerede produkter inden for simulation. Når man taler om vores simulationsprodukter, så tæller det alt fra redningsdukker til ultralydsblokke til IV-trænere, førstehjælpsdukker, men det er også sårskader, blødningssimulatorer. Og udover det, så har vi faktisk også været så langt at sige, at vi har været en del af at projektere en brandskole sammen med vores samarbejdspartnere. En anden ting kunne være øvelser, hvor vi har bidraget med vores leverandører og været en aktiv del af det. Vores kunder tæller alt fra redningstjenester, tekniske skoler, syge- og sosu-skoler, førstehjælpsinstruktører, forsvar, politi og sundhedssektoren, men også det private erhvervsliv, offshore, entreprenører eller færgeselskaber. Vi leverer i dag udstyr til større og mindre kunder i Norge, Finland, Sverige og Danmark. Når man samarbejder med OptiSafe, så har du en partner, der ikke kun sælger et produkt, men som uddanner dig og sikrer, at du har de rette forudsætninger for at anvende og vælge det optimale simulationsudstyr.